Ja, det er jeg. Det er du. Ja. Det er vel noget med selvfølgelig, altså når man er i min alder, så er man jo konfirmeret, og så har man jo sagt ja til at tro på Gud. Og alle de ting, der følger med, når man tror på Gud. Ja. Faktisk, min familie, det er mere sådan kulturkristne. Vi gør ikke så mange ting. Vi holder jul, vi holder påske, vi fejrer ting i kristendommen, som de fleste danskere fejrer. Men vi beder ikke bordbøn eller nogle af de ting, som en mere sådan troende, ja, præcis, vil gøre. Jo. Ja, jeg er jo konfirmeret for et halvt år siden. Hvad for en kirke? I St. Thomas Kirke. Jeg tror helt sikkert, der er en meget stor forskel. Jeg tror at opdragelsen, man lægger fokus på nogle meget større områder i opdragelsen. Der er også meget større forskel på en drengeopdragelse og en pigeopdragelse i islam end i kristendommen. Det tror jeg. Okay. Og så det med, at de også har andre traditioner. Så det gør også bare, at de måske er forskellige i forhold til os. Som jeg sagde lidt før, det har nok noget med at gøre med opdragelsen. Jeg tror, altså hvis man indvandrer til et nyt land, hvis nu man er første generations indvandrer, eller måske også anden generations indvandrer. Danmark er meget forskellig for et helt generelt muslimsk land. Så jeg tror jeg tror virkelig, at det er bare svært. Det er svært for en ung muslim at sætte sig ind i en helt normal dansk folkeskole. Jeg tror også, det er svært for forældrene at acceptere måske alle de ting, som barnet skal være med til. Klassefester, de må heller ikke drikke. Det kan være, at de er meget beskyttende. Og det er de jo. De er jo mere beskyttende over for deres børn, i hvert fald som vi ser det, end danskere er over for deres børn. Det er nok meget at gøre med forældrene. Det er nok forældrene, der skal gribe ind. Hvis en muslim har været i en klasse fra 0. dag, så er det nok ikke svært for personen at være med i klassen. Men hvis han kommer ind i 6. eller 7. eller 8. eller 9. så er det selvfølgelig helt klart meget sværere. Men jeg tror, det er noget, forældrene skal lægge vægt på. Jeg tror enten, hvis nu der er nogle danske forældre i en klasse, der holder fødselsdag for 15 års fødselsdag for sin datter. Jeg tror ikke rigtig, de muslimske forældre ved, hvad festen går ud på. Så jeg tror faktisk, at de danske forældre, eller de kristne forældre, skal henvende sig mere til de muslimske forældre og fortælle, hvad de har tænkt ud på, hvordan en klassefest fungerer. Altså når man er som en kristen person, de fleste af dem, der bor i Danmark som er kristne, jeg tror bare, det for dem går ud på, at måske gå i kirke et par gange om året, og bare følge de store kristne traditioner. Mm-hmm. For selvfølgelig mere troende, så er det noget med at spille bordbøn. Men der er ikke særlig meget. Det er ikke så slemt, ligesom Nej, præcis, det er nemt. Eller det er i hvert fald ikke lige så stramt.